Bamsen Bamse, og jeg er en bamse. Ja, som jeg kan se, så går jeg altid rundt med en blå regnfrakke. Ja, er jeg ikke bare så? Nå, okay, måske ikke, men det synes jeg alle andre små børn. Og så når de finder mig ud i skoven, så ligger jeg bare der på gulvet og flyder rundt, fordi at dengang, at jeg var for 2 år siden, der var der en lille dreng, der ejede mig og kaldte mig Bamsen Bamse. Knaldede jeg ham, da han faldt om. Og ja, nu får I besøg af min ven. Cæsar. Ja. Vågn op! Ja. Jeg elsker at knalde. Sådan set med alle. Prøv at se. Min mund, den er så god til at stå åben. Det er sgu da sådan, så du bedre kan få et blowjob, mand. Jeg vil have fisse. Ja, det er rigtigt. Det er totalt rigtigt. Det er bare så, jeg kan få blowjob. Prøv lige at være lidt seriøs, mand. Altså, lille Bamse, nu må jeg slet ikke få min mor. Det er fordi, du er for lille, mand. Du skal lære op for dig ordentligt og forstå, hvad de voksne dejler om. Er du sprogspasser? Nej, bare rolig. Jeg er bare liderlig. Hvad er det for noget? Det betyder, at jeg lige har fået studeret min dick af. Hvad betyder det? Det betyder, at din mor lige har været og sudt på fars dick, mand. Nej, for min mor, hun er død, og hun sidder oppe i himlen. Jamen, så er det din bedstefar. Jamen, han er også død. Yeah, okay, yeah, so what, man? Hvad betyder det? Jeg kan ikke fremmedsprog. Det betyder sådan set, at du skal lære at holde din kæft. Hvad betyder det? Mor siger kun, at jeg må holde min mund. Dengang, at hun altså levede. Ja, man, du er dum. Hold munden. Du er ond. Nej, man, kan vi ikke lige få Cæsar på banen? Hvad så der, man? Er der damer af byen, der vil have fisse? Det er altså ikke Cæsar. Jeg er altid bedste. Ja, godmorgen. Hvorfor siger du godmorgen, når det er midt om aftenen? Ja, nok fordi klokken er 7:30 om natten, mand. Ja, så er det da også aften. Det er da altså noget mærkeligt noget, det der. Det må jeg altså spørge min far om. Nå, så er det din far, der har suttet min dick af, mand. Det ved jeg ikke. Skal jeg gå hjem og spørge ham? Nej, det behøves ikke. Han har lige været her. Ej, det er Tines tid. Farvel. På gensyn en anden gang. Hej. Okay, mand. Jeg gider kraftedeme ikke at se på dig. Skrid. Nu. Farvel.